Velkommen til. Jeg hedder Rie Freja. Dette er en video, hvor du får introduceret de 5 tibetanere, så du kan øve dig, og du kan lære dem og blive fortrolig med dem. Du finder flere oplysninger og flere videoer på riefreja.dk. Her finder du også adgang til meditationer med dansk guidning. Jeg vil opfordre dig til at bruge videoen så mange gange du overhovedet har behov for. Find dig godt til rette i en stående position, gerne med hænderne foran brystet, og få kontakt med dit åndedræt. Langsomt og behageligt træk vejret. Tibetanerne består af 5 riter, 5 små øvelsesserier. Imellem hver er der en åndedrætssekvens på cirka 5 åndedræt. Rite nummer 1. Stræk armene ud parallelt med gulvet. Slap af i skuldrene. Og når du er klar til det, begynder du at dreje rundt om din egen akse med urets retning. Slap af i skuldrene. Og lad vejrtrækningen være blidt, roligt og behageligt. Du kan lukke øjnene, eller du kan holde øjnene glidende, betragtende verden omkring dig. Husk at trække vejret roligt, og giv dig selv lov til at mærke fornemmelserne i kroppen. Det skal ikke være ubehageligt, så tag kun det antal rotationer, som giver mening for dig. Generelt siger vi, at vi gerne vil lave tibetanerne af 21 omgange af hver rite. Men lad være med at tro, at du kan lave 21 omgange på én gang. Det tager tid, og du må gerne strække dem ud over flere gange i løbet af dagen. Når du har færdiggjort de antal rotationer, som giver mening for dig, stil dig igen i startpositionen med hænderne foldet foran brystet, og træk vejret langsomt og roligt, behageligt. Og mærk fornemmelsen i kroppen, og mærk, at svimmelheden langsomt fortager sig. Det tager cirka 3 åndedræt. Så tag et par stykker mere. Anden tibetaner, anden rite. Læg dig fladt på gulvet. Gerne med hænderne under halebenet, hvis det føles okay. Træk hagen en lille smule i retningen af brystkassen. Flex lidt i fødderne. Og mærk dit åndedræt er langsomt og roligt. Tag en dyb indånding. Og pust ud, mens du ligger her på gulvet. For at være klar til på næste indånding og trække hagen lidt tættere mod brystet, så hovedet løfter sig lidt, mens du løfter benene. Fylder lungerne helt, og på udåndingen fører du benene langsomt tilbage. Denne bevægelse fortsætter du igen og igen. På indåndingen løfter benene op og hovedet ind mod brystet, og på udåndingen sænker ned til flad position. Når du har taget det antal gentagelser af riten, der giver mening for din krop lige nu, læg dig fladt på gulvet. Træk hænderne op til hoften eller maven. Og giv dig selv lov til at mærke åndedrættet. Og mærk, hvordan kroppen bliver rolig. Tag cirka 5 åndedræt liggende i positionen her. Rite nummer 3. Tredje tibetaner. Sæt dig på knæene med fødderne bagud, gerne med vristen liggende ned mod gulvet. Rul hænderne lige så stille om på ryggen. Du kan flette fingrene, hvis det føles behageligt. Slap af i skuldrene og træk først hovedet lige så stille ned, så halen nærmest hviler ned mod brystet. Pust ud i positionen her. Og på indåndingen ruller du hovedet bagover. Svejrer så meget i ryggen, som det føles okay. Slap af i skuldrene og pust ud
og rul tilbage i positionen, du kom fra. Fortsæt bevægelsen her, tilbage på indånding og frem på udåndingen, så mange gange, som det føles okay for kroppen. En dag kommer du op på de 21 gentagelser. Når du har foretaget de antal gentagelser, som føles okay i kroppen, trækker du lige så stille bagdelen ned til hælene, lad hænderne hvile på låret, og lad vejrtrækningen blive dyb og rolig. Mærk fornemmelsen af at trække vejret cirka 5 åndedræt her, og mærk at kroppen langsomt bliver klar igen. Rite, fjerde tibetaner. Sæt dig på bagdelen med fødderne strakt helt frem, hænderne lige ud foran hoften. Spænd en lille smule i mavemusklerne og stræk ryggen. Vær stærk i skuldrene, som om du vil løfte bagdelen lidt fra gulvet. Husk altid at lytte til kroppen, og lad være med at udsætte den for mere, end den er klar til. Pust ud i positionen her. På indåndingen ruller du kroppen opad, så du nærmest står som et bord. Fylder lungerne og drej hovedet lidt tilbage. Ikke længere, end det føles okay fra nakken. På udåndingen sætter du bagdelen tilbage på gulvet, hvor du kom fra, og så du kan sætte bagdelen hele vejen tilbage til hænderne. På indåndingen løfter du igen. Fortsætter så mange gange det føles okay. Foretaget det antal gentagelser af riten, der føles okay, sætter du dig på gulvet i skrædderstilling, med hænderne hvile på knæene, og mærk fornemmelsen af åndedrættet, langsomt og roligt. Og mærk fornemmelsen af, at kroppen falder til ro, og giv dig selv lov til at mærke fornemmelsen af kroppen lige nu, lige her. Femte og sidste rite, femte tibetaner. Læg dig på maven med hænderne lige ud foran skuldrene. Stræk armene, så brystet løfter sig fra gulvet. Sæt tæerne godt i gulvet og tillad forsiden af kroppen at blive lang og smidig. Pust ud i stillingen her og gør klar til din indånding. På din indånding løfter du bagdelen højt i luften, strækker godt ud igennem benene og strækker armene så meget du kan. Jo mere du løfter bagdelen, desto dybere kommer skuldrene, og desto længere ned kommer hovedet. På din udånding går du tilbage i startpositionen, du kom fra, og igen på indåndingen løfter du så mange gentagelser, som det giver mening for kroppen. Når du har færdiggjort det antal gentagelser, der giver mening for kroppen, trækker du langsomt bagdelen tilbage over hælene, lægger armene ned langs siden af kroppen eller under hovedet, hvis det føles bedre, og mærk fornemmelsen af åndedrættet. Der bliver langsommere og roligere, og giv dig selv lov til denne lille pause. Træk vejret dybt.
Det var, hvad jeg havde at byde på for denne gang. Jeg glæder mig til vores veje krydser igen. Du kan eventuelt se mere på mine hjemmesider www.bfreja.dk eller balance-kmi. Jeg glæder mig til vi ses igen.